For borgere, som bruger ble, vil det være oplagt at sikre såkaldt blefri tid. Blebrugere er sjældent nøgne med andet formål end hygiejne. Men det kan være rart at mærke sin krop nøgen, og hermed også have adgang til alle dele af kroppen. Og selvfølgelig også kønsdelene. Du kan hjælpe borgere med at have blefri tid, f.eks. i forbindelse med skift af ble, i forbindelse med et bad, inden sengetid, eller ved alenetid i lejligheden i løbet af dagen. Du kan også hjælpe borgeren til at se sig selv i fuld figur i et spejl. Nogle borgere, nok særligt dem, som sidder i kørestol, har aldrig set sig selv i fuld figur, og det vil være noget, som de har brug for hjælp til. At se sin krop kan hjælpe til at skabe bevidsthed om egen krop. Man kan sætte spejle op i loftet, eller man kan anskaffe sig et fuld figurspejl på hjul, så man kan flytte rundt på det, og samtidig se forskellige vinkler af kroppen. Dette kan både foregå fuldt påklædt eller nøgen. Herudover kan du som medarbejder tilbyde mere berøring i hverdagen, uden handsker. Mennesker, som bor på et botilbud, er i højere risiko for at leve med hudsult end andre. Berøring har mange gode effekter. For eksempel virker det stressnedsættende. Et sidste forslag til noget, som du kan igangsætte efter almindelig samtykke for borgeren, er at tilbyde alenetid med bruseren. Et bad er ikke bare hygiejne. Det kan fint benyttes som en anledning for borgere til at undersøge sin krop. Det kan være en rar sansemæssig oplevelse, som også øger kropsbevidstheden.